den er helt speciel i hvert fald. Den har sin sagt, det er det, der bobler den. Det er sgu også kraftstykker, der gør et eller andet. Er det bare luft eller ikke, eller et eller andet? Jeg synes, tror, der er kommet noget op, ikke? Det er der flere steder. Ja. Så jeg tror, det er noget kunstigt. Ja, der er det flere steder.